På mandag har vi så vores konfront, altså gået hen over Danmark og ved at forsvinde. Men det betyder ikke, at vi ikke får noget regn. På mandag kommer det til at blive regn i den østlige og vestlige del. Det sker hermed, at vi får nogle regnbyer ind fra vesten af, og ind mod øst, i og med at vinden også kommer fra vest mod øst. Det er dog ikke en frontregn, vi har at gøre med her. Det kan vi se ved, at vi allerede har en kold luft over Danmark, og vi også får en kold luft. Det kan ikke være en frontregn, men det er hermed en konvektionsregn. Det betyder altså, at vi får en kold luftmasse inden for vesten af. Så det der så sker er, at vi har en overflade på jorden, som er varm, og dermed varmer den her luft op. Den her luft vil så dermed nå duskonjunkturet på et eller andet tidspunkt, og dermed blive til byer og skyer, og dermed komme noget regn ind over det. Så dermed en grå og overskyet og våd mandag. Temperaturen vil cirka ligge på mellem 7 og 10 grader over hele Danmark, og der vil komme en hård og jævn brise fra vest. Mandag nat vil vores byer være baseret i Danmark, og der vil vi få et tør nat med en temperatur mellem 3 og 7 grader. Vinden vil også aftage, så det bliver en stille og rolig nat. På vores satellitbillede for lørdag kl. 17 kan vi altså se det vejr, vi får hen midt af ugen. Vi starter med vores... På vores satellitbillede for lørdag kl. 17 kan vi se, at vi får et frontsystem med buer og med luner vejr. Vi starter med et frontregn, der kommer op fra syd, og herefter i starten af næste uge ser vi en koldfront komme hen, der vil også vil skabe buer. Dog efter den koldfront vil vi få klart og måske chancer for solchancer. Midt på ugen, eller midt på næste uge, vil vi altså se en kæmpe stor byer herover, som vil komme ind over Danmark, og dermed komme med regn. Onsdag og torsdag vil vi så have et nogenlunde tørt vejr. Der vil dog være perioder med regn i den vestlige del af Danmark, og en temperatur liggende mellem 3 til 8 grader døgnet rundt. Så en kedelig uge, men vi må få det bedste af. Som sagt, så får vi altså søndag og mandag masser af buer, i og med at vi har de her frontregne. Vi har dog en høj temperatur på grund af sydøst vind. Dermed kommer vi til at ligge mellem 8 til 11 grader. Men dog ikke så mange chancer for sol. Vi har dog efter frontregnene og byerne får vi en afklaring, så måske kan være chancer